har du nogensinde lavet, videoer, hvor du sådan har tænkt bare bagefter, det sådan, nej, det gjorde jeg bare ikke, det der? Både ja og nej. Forstået på den måde, jeg har nogle gange lavet noget, hvor jeg sådan har tænkt, hvorfor har jeg lavet det her? Men når jeg egentlig har så alligevel kigget på det, så har det alligevel været ordentlig kvalitet og været meget underholdende, og jeg har også modet mig med at lave det, så jeg har lidt fortrudt, at jeg har lagt noget på YouTube. Nej. Men er der så, har du nogle ting, der ikke kommer på YouTube, for eksempel? Ja, det har jeg også. Det har du også. Det har alle vel. Har de ikke det? Jo, det skulle jeg til at sige. Det tror jeg er sådan en naturlig del af det at lave noget, så vil du også altid have noget, som du indser ikke, enten ikke har kvaliteten, eller ikke har været passende, eller har blevet noget, hvor det er blevet for privat, eller noget, hvor at, ja, der er mange forskellige årsager til, at noget er blevet sorteret fra på et eller andet tidspunkt. Så du er meget kritisk om eller at... Jeg er super kritisk i forhold til, altså jeg er min egen værste anmelder. Okay. Og det betyder både nogle gange, at det jeg laver, det er noget værre lort, forstået på den måde, at det bliver ud i den her udgave, hvor det bare hedder, jeg ikke er tilfreds, og jeg bare sådan bliver totalt opgivende og tænker, jamen hvis du alligevel ikke kan lave noget bedre, så kan det lige så godt bare blive det der møg, du har lavet, du kan give dem, altså... Ja. Så derfor så bliver nogle ting noget rigtig lort, fordi jeg bare sådan selv ikke er tilfreds, så jeg lidt har opgivet på forhånd og gør det ordentligt. Og andre gange, så betyder det så også bare, at tingene bliver virkelig, virkelig gode, synes jeg selv. Ja. Men jeg har virkelig høje krav til, hvad jeg mener er godt indhold, og hvornår jeg lægger noget ud. Og ja. Men sådan, nu snakker du om det der med indhold, og hvad du godt kan lide, altså hvor du kriser. Hvad er der nogle, altså hvad følger du af YouTubere? Og hvorfor følger du dem, tænker jeg? Jamen, jeg følger egentlig rigtig, rigtig meget blandet. Ja. Jeg følger en del danske, store som små. Ja. Og det er sådan for sådan, hvad kan man sige... Egentlig ikke. Nogle af dem følger jeg egentlig ikke engang, fordi jeg synes, de sådan laver godt indhold, eller fordi jeg synes, de er interessante. Men nogle af dem følger jeg, fordi, hvad kan man sige, jeg gerne vil støtte det danske community. Nogle følger jeg, fordi jeg synes, de er rigtig, rigtig underholdende at sidde og se. Og nogle følger jeg, fordi jeg faktisk synes, jeg bliver klogere af det indhold, de leverer. Ja. Der er der i hvert fald en amerikansk YouTuber, jeg følger, som hedder Philip DeFranco. Ja, det han siger sikkert lige meget noget, men... Han har egentlig en nyhedskanal på YouTube, og han er altså... Han er en af de få mennesker, som laver indhold på YouTube, som jeg faktisk synes, man bliver klogere af, eller man bliver mere kritisk af. Ja. Og det kan jeg faktisk godt, hvad kan man sige, det er noget, det er faktisk... jeg synes, det er rigtig fedt. Er indhold med rent faktisk indhold, som ikke bare... Altså, det synes jeg lidt nogle gange kan godt blive lidt irriteret, når jeg ser nogle af de ting, det danske community laver, hvor jeg har det sådan lidt... Kunne vi prøve at lave noget, som var originalt? Kunne vi prøve at lave noget, som der var lagt... noget kærlighed i, og ikke bare lagt i forhold til, at vi ved, at det er der x antal folk, der gerne vil se. Ja. Jeg savner, det savner jeg lidt ind imellem nogle folk, som faktisk tager nogle chancer, eller byder lidt ind med noget nyt. Mm. Har du så oplevet nogle danskere, der så gør det, og sådan har succes med det, kan man sige? Altså, jeg vil igen sige der, de to, som vi nævnte tidligere, Trendnik og Logan, så jo er to, som Trendnik byder på noget unikt i form af en kvinde, som laver gaming, og som faktisk ikke bare laver klichéen med at lave Sims-videoer. Ikke noget for at give nogen kritik til de piger, der gør det og er rigtig dygtige til det, men det synes jeg sådan lidt er blevet
en kliché på en eller anden måde, at piger, hvis de skal game noget, så skal de pludselig lave... Så skal de lave Sims 4. Så skal de lave Sims 4, ja. Så synes jeg, det er rigtig fedt med sådan en som Trentnik, som jamen, laver Uncharted og laver Heavy Rain og Unravel, og hvad hun ellers har lavet af... Primal 4 også. Og... Primal, altså... Ja. Ja, og så synes jeg også bare, der er noget fedt ved, ja, Loggeren, som er sådan en meget tydelig, har sin mening, gør tingene på sin måde. Yep, det må man sige. Og det synes jeg er rigtig fedt, og det er nok sådan mere dem, jeg egentlig følger, af folk, som jeg bliver ved med at vende tilbage til at se, af dem. Vikingen, en mand, som laver mandlige beauty-videoer på dansk. Fantastisk, ja. Altså så sej en mand, og som jeg også har draget lidt inspiration fra ham i forhold til min herrestil serie, ja. Som er lidt mit take på at være en mandlig beauty blogger, som jeg får meget flame for af folk, der kender mig, hvad i alverden jeg har tænkt mig med den serie, som også er sådan noget, ja. Jamen, hvad siger dine venner så til, at du laver YouTube? Det er meget blandet. Ja. De fleste folk, der kender mig, ved godt, jeg laver det. Ja. Fordi jeg er sådan en af de der irriterende nogen, som altid deler på YouTube, når jeg har lavet en ny video, for sådan at få det spredt. Ja. Og jamen, nogen, de er sådan meget positive og støttende og tænker, ej, hvor fedt. Og så er der også klart nogle andre, som bare tænker, hvad i alverden har du gang i? Altså, det der med at lave Minecraft-videoer, er det ikke sådan noget små 6-årige børn, de laver? Og... Nej, det er det så ikke. Nej, det er det ikke. Og det er sådan lidt... Det er lidt det. Så det er sådan, det er meget blandet. Som man nu kunne forvente med enhver hobby, så er det meget blandet. Ja, hvad med din familie? Ved de, at du laver... Altså, nu siger du, at du deler dem, men ved de godt, og hvad siger de til det? De ved godt, at jeg laver det. De siger ikke sådan, de siger ikke sådan det helt store til det. De er svært ved at forholde sig til det, eller...? Nej, men jeg tror ikke, de sådan... Det er sådan, hvad kan man sige, det er ikke noget, de sådan rigtig har involveret sig i eller kommenteret på. Nej. Jeg tror mere sådan, min far var sådan lidt, nu skulle jeg passe på, at jeg ikke får delt for meget af mig selv på det der internet. sådan lidt bare roligt, altså det er ikke sådan, at jeg har lyst til sådan at starte hver video op med, hej, mit navn er Svante, det her det er mit CPR-nummer, det her det er mit kontooplysning, og rip mig. Og her bor jeg. Og jeg er hjemme de her de dage. Nej. Ja, nej, altså jeg skulle til at sige. Jeg ved ikke om man, hvis man så min video, kunne finde ud af, hvor i Horsens jeg bor. Altså, men det tror jeg faktisk godt, man ville kunne. Men det er ikke sådan, at jeg har været sådan meget vokal omkring min adresse og sådan nogle ting. Altså jeg forsøger at til en vis grad at være en privat person omkring visse ting. Ja. Så ja. Ja. Jeg er lige på jagt efter en blæksprutte lige nu. Ja. De er åbenbart ikke. De vil i hvert fald ikke vise sig. Nej. Også være, fordi de ved, at det vil slå dem ihjel. Det kunne være. Så. Kom nu, blæksprutter. Olien, nej, det kan ikke. Åh, oh, vel, det var det ikke. Synes jeg så en. Jo, der. Men ja, som sagt, så det er meget forskelligt, hvad... Men faktisk, ja. Der er også nogle af sådan mine venner, der sådan har givet udtryk for, at de kunne godt tænke sig at være med i nogle af mine videoer. Ja. Og være sådan lidt har det med, jamen det kunne sikkert være meget sjovt, men også lige lave en forventningsafstemning af, om de så egentlig helt præcist ved... Ja, hvad kræver det egentlig? Hvad det egentlig, om de ved, hvad det er, de går ind til helt præcist. Ja. Ja, fordi det kræver jo lidt mere, end man lige tror tit og ofte at være YouTuber, altså... Ja, ikke? Altså, der er mange, der har den der sådan ideologiske idé om, at det at være YouTuber, det er jo bare, at du... En halv time før du udgiver en video, lige sætter du ned og tænder kameraet, og så snakker du ind i det i 5 minutter, og så overfører du filen direkte til YouTube. Ja. Og det er... Langt fra sandt. Og... Jeg skulle til at sige, man kan godt se, at for nogen der er det der er situationen, men for andre, altså for mig selv ved jeg også, at der er meget mere i det, end bare det, end lige wup-wup og ups-wups. Kan du skaffe mig 9 iceblocks? Det var ondt, det der. Det begyndte at stille lidt større krav, ja. Ja, fordi iceblocks... Kom.
Mit problem består i at overhovedet... Jeg har... Kræver det ikke silk touch? Er mit spørgsmål lige nu. Kræver Iceblock ikke silk touch for at få fat i? Jo, Jeg ved ikke, hvor langt er du kommet i... Jeg er stadig i gang med at lave din, din skrivmaskine. Ja. Jeg har den også næsten nu. Skal det lige siges? Ja, jo, jeg tror vi er ude i, at det kræver selvtouch. Ja, og det... Altså, jeg har et crafting table ovenpå, jeg tror jeg er level 52. Så hvis jeg er heldig, skulle jeg nok få fat i et eller andet. Ja, for jeg skulle til at sige, ellers er det sådan noget med, at det er vand i en kompressor, eller at de stoppede den opskrift. Det synes jeg ikke lige, jeg kan se. Ice. Crushed ice kan man lave, men det er ikke... Hold nu op. Og der er packed ice. Vent lidt. Hvor meget skal du bruge? 9 blocks. 9 blocks. 2 sekunder. Jeg har en idé. Det lyder pludselig lovende. Ja, men det er fordi, at det jeg lige kunne se, det er Botanica. Ja, Botania. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det Botanica. Det... Ja. Vær opmærksom på, at du skal have den der, hvad hedder den, Alchemical Catalyst på. Det er ikke bare Mana Infusion, du skal have den der Catalyst-ting. Hvad skal jeg på? At du skal have sådan en Alchemical Catalyst under din mana pool. Skal man det? Ja. Ej, dem havde jeg lige. Og den er dyr. Det står der da ikke. Jo, det står der. Det står der over til venstre. Ja, tak. Og bier har jeg heller ikke. Rock Crush har jeg ikke. Over Converter. Den er bare is om til is. Så jeg er nok nødt til at skuffe dig lidt. Ja, nej, men Så langt er jeg slet ikke kommet i Botanica. Så langt er min bror slet ikke kommet i Botanica. Nej, jamen så tror jeg bare, jeg skal bruge noget... Hvad skal jeg så finde på? Så tror jeg bare, vi prøver med noget vand. Kan du skaffe mig 3 spande vand? Ja, det er lidt lettere. Eller to spande burde egentlig gøre trækket. 2 spande vand? Ja, 2 spande vand. Hvad du skal lave? Nu bliver sådan helt nysgerrig. Det får du at se. Okay. Jeg har den ingesæk, jeg skulle bruge. Jeg skulle bruge noget papir, det var det, jeg manglede lige nu. Jeg skulle lige finde noget bambus. Det var lige den sidste ting, jeg skal have fat i, for så er jeg nemlig klar til at lave din typewriter. Så jeg finder lige nogle spande, og så får du lige din typewriter lige om lidt. Ja. Når jeg finder ud af, hvordan jeg gør det bambus. Jamen jeg havde det et eller andet sted, der havde jeg bambus, fordi jeg skal bruge det en gang imellem. Men det der med, hvor man lige går af det så. Det er bare, ja, det er jo lige her over min have jo. Dejligt let. Hvor ellers skulle det være i din have? Altså. Selvfølgelig. Det giver da meget god mening, at det er haven. Selvfølgelig gør det. Det er fordi, nogle gange så planter jeg jo bare ud i vandet, fordi det er det letteste, ikke? Ja. Sådan der. Så. Men har du så nogen, altså har du råd, nogle gode råd til nye YouTubers, hvis du skulle give dem et eller andet råd? Bare gør det. Det er nok det bedste råd. Hvis man har lyst til at prøve det, så bare gør det. Ja. Gå i gang, prøv det. Det er sådan mit bedste råd. Fordi før kan du ikke rigtig finde ud af, hvordan du skal gøre det, hvad der er dig, og om det fungerer for dig. Så hvis man har lyst, så skal man bare springe ud i det. Ja. Og så skal man være klar over, at det tager tid. Du får ikke bare 1000 subscribers natten over. Det er der nogen, der tror. Det er nogen, og det er sådan, så det er sådan min... Og så også bare... Så det er nok min sådan to største råd, det er, gør det, og så vær klar over, at det tager tid. Yes. Så kan man begynde ud i alle mulige andre fine detaljer, der hedder sådan noget med, jamen, husk at bruge tid på at redigere, og hvis du har muligheden for det, så brug noget udstyr, sådan at du leverer i en god kvalitet, men
Men hvis det endelig skal være, så vil jeg sige den der med, når det kommer til kvalitet, så sørg for bare, at dine videoer, de lyder ordentligt. Yes, lyden er det vigtigste. Det er, lyden er så meget, altså, lyden er faktisk vigtigere end billedet. Ja. Så skal man til at sige, hvorfor i alverden giver det mening med en video? Men det er fordi, det er det bare. Lyden er vigtigere end billedet. Men det er virkelig et rej, fordi, altså, fordi jeg tænker også, folk kan nemmere se lidt igennem med, at video måske ikke lige er helt perfekt, men man skal jo tænke på, man skal jo høre, folk skal jo høre på en i lang tid. Ja. Altså, og jeg tænker, på et eller andet tidspunkt, så bliver folk jo trætte af det. Ja. Vil du lave sådan en køledisk, eller hvad? Ja, det var egentlig et forsøg på at lave en køledisk. Ja. Og derfor vil is have givet lidt bedre mening. Det ved det. Jamen, prøv lige at vente. Og det var lige præcis det, der jeg ville undgå. Det var derfor, jeg havde placeret glas der. Yes. Jeg prøver lige noget her. Ja, det bliver bare knust, det her is her. Jeg kan sige, at du kan få sne. Det kan jeg godt skaffe til dig. Men is, det er altså... Is, det er altså uden for min rækkevidde lige nu, det beklager jeg. Så skal jeg... Hvad er det, man... Altså, jeg kan prøve... Vi prøver lige. Jeg har tilbudteret mig lidt frem og tilbage, det skal du ikke tage dig i. Det... Ja. Det, sådan er det bare at have et mens rettigheder en gang imellem, så skal man have lov til det. jeg prøver lige at se, hvis jeg nu kan være heldig at få en enchant på... Hvad er det, man bruger en pick eller en... Man bruger en pick til... Pickaxe, ja. Ja. Så vi laver lige... Vi laver lige 2-3 picks, sådan der. Og så tror jeg også, jeg har ikke noget lapis. Jeg har lapis der, det er fint. Jeg prøver lige at enchant, og se om jeg kan være heldig at få noget silk touch på. Jeg plejer ikke at være heldig med enchant, skal lige sige. Men... Skal vi lige prøve at se, om vi kan sove sådan det der skide regnvejr, der kan gå væk? Lad os prøve. Jeg sover nu. Det gør jeg også. Ja, vi har da været heldige, der har ikke været blot en mulighed. Nej. Sådan der. Hold det op. Det tror jeg, det gjorde. Det er fint. Åh, sikken ro. Så snyder jeg. Nej. Det tænker jeg også bare sådan... Nu når vi lige havde snakket om lyd, så tænker jeg, at det var ikke helt dumt, så også lige selv at gøre lidt ved det. Jeg kan ikke prøve. Jeg er ikke heldig. Du er ikke heldig. Nej, jeg har fået XP boost fra nogle pickaxe, men det er ikke noget, ja. Men det skal jeg lige huske, det må jeg lige huske det næste gang, der kommer nogle forsøg. Så er lige også for at have is. Ja. Sådan der. Havde du nogle bookcases? Ej, det var det, jeg skulle lave til dig. Ja. Det er ikke svært, jeg kan i hvert fald hurtigt lave nogle. Bookcase, ja. Sådan. Som jeg sagde, det er ikke noget problem. Nej. Og så også bare lige nogle bøger, vi kan smække dig i. Ja. Mangler jeg 3 til dig? Ej, det er der. Jeg tænker bare 2 bookcases. 2 styks? 2 styks, og så nogle bøger at smække i. Ja. Der var 1. Og så må du også godt tage et maleri med. Maleri lige fra... Oh shit. Øjeblik. Sådan der. Jeg er bare lige ved at crash min computer lige nu. sådan der. Og... Jeg må lige bare støtte her. Det er så dejligt med en computer i den her modpack her. Det er... Men nu skal jeg til at sige, nu er jeg egentlig kommet med, så det som jeg vidste ville blive mit største problem, det var egentlig lidt, hvordan jeg skulle lave selve standeren. Lave selve standeren? Ja, selve benzinstanderen ude foran tanken. Aha. Ja. Hvad havde du gjort af overvejelser? Jamen, det er sådan lidt det, om jeg sådan tænkte, om man skulle være sådan lidt... Den er sådan lidt dogne vej, så havde jeg egentlig bare tænkt mig at stille en brewing stand oven på en eller anden blok. Ja. Men jeg prøver lige at se, om man kan finde et eller andet. Jeg havde også tænkt, man kunne også bare... man kunne lave nogle... bookcases, og hvad var det mere, du skulle bruge? Et maleri. Jeg tænkte, jeg kan vide, hvad der egentlig lige er at tanke. Hvis
set bare bruge noget uld. Det er fint, det har vi. Der er masser af forskellige tanke, så det... Ja, det er også lige det, jeg skal til at sige. Det med, der var masser af, så du kunne lige være og se, om der var en eller anden... Der, jeg synes, der gik god mening i forhold til designet.